Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg lige vise jer, hvad jeg har fået i en butik, som jeg rigtig godt kan lide. Så jeg tænker bare, at jeg går i gang med at vise jer, hvad jeg har købt. Så jeg starter bare. Det første, det er sådan nogle her flotte med jordbærsmægtige læbromadder. Og så har vi læbromadder med vandmelon. Og læbromadder med kokos. Og læbromadder, de er egentlig meget flotte, men det dufter ikke af noget så. Så det er rigtig godt. Så den næste ting jeg har, sådan en her, hvor man putter lidt sminke på, og så sådan her. Og så har jeg fået et lille glas Nutella. Jeg elsker bare Nutella, det smager så godt. Hvis I nu får lyst til at prøve det, så kan I bare købe det et eller andet sted. Måske også i min yndlingsbutik. Og så har jeg fået lyserød neglelak. Den er sort, den er lille og virkelig cute. Og den matcher til min negle. I kan se, jeg har fået en lyserød negle. Den her. Og så puttet et eller andet. Jeg har altid nogle nejlaksglimmer. Ja, det kan jeg putte på. Så har jeg fået ansigtsmasker. Jeg har fået en tiger. Det fik jeg ikke. Lidt lang tid. Så det er bare, jeg kan lige forklare lidt sådan lidt. Man skal først putte et eller andet i hovedet, og så tager man ansigtsmasken på, og så skal man gøre sådan her, og så er man fin. Og det gør man egentlig bare det samme på begge. Og når du åbner den her, så er det en tiger, du skal putte på hovedet. Og når du åbner her, så er det en panda. Så det var de to ting, som jeg har købt. Og så har jeg købt noget maling. Den købte jeg også i går. Så maling. Og så har jeg fået sådan en foundation. Den er bare så flot. Der er nogle meget flotte farver. I får lige lov til at se farverne. Ellers er det jo ikke rigtig spændende at vise min foundation til jer. Er det ikke flotte farver? Og så har jeg fået den her, som du ved, I ved. Det er til den der foundation, jeg lige har vist jer. Og det sidste, som det her, jeg har fået sådan et billederamme. Jeg ved ikke, om I synes det er pænt, men bare skriv i kommentarerne. Så tak fordi I så med derude. Jeg håber, at I kan have det godt. Og det var rigtig hyggeligt, at jeg lige viste alle mine ting, jeg har fået fra den butik, jeg elsker. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og like min video. Og hvis I nu vil se flere videoer, så hør min kanal Natalie's YouTube. Okay? Så hvis I nu vil se flere videoer. Jeg har kun 2 videoer nu. Det her er nok min 3. video. Så ja, hej hej.